Knud Brix var en studerende, som levede studielivet lidt farligere end de fleste. Først udfordrede han det på toppen af aflagen, senere blev det langt mere alvorligt, som eftersøgt af Gestapo. Knud Brix blev student i Fredericia i 1940 og begyndte samme år at læse økonomi på Aarhus Universitet. Han flyttede blandt de første ind i de nye parkkolleger, og da et ugeblad kom forbi, mødte fotografen en yderst veloplagt Knud Brix. Grundlæggende var han en studerende fyldt med vågemod. Her fortæller han om en af studielivets udskejelser, som kunne være endt helt galt. Nu er jeg rent også en gang, hvor vi også havde sørget for meget. Det var da den nye hovedbygning var under opførelse. Der stod der så skelettet og aflagen, der var det her lange spær, der går op for oven, inden taget går ud. Og der synes vi, det var sjovt at komme derop her midt om natten og se, hvordan byen så ud deropfra. Og så balancerer vi ud på den der lange, de der 20-25 meter op, eller hvor højt lager vi, var 3 eller 4, og vi var fandme fulde. Ja, så er det det meste af natten. Alvoren ramte Danmark under Brix' studietid, og han var i vinteren 1942-43 med til at danne en modstandsgruppe under Frit Danmark og spillede en ledende rolle i modstandsbevægelsen. Knud Brix var redaktør af illegale blade, deltog i våbenmodtagelser og varetog arbejdet som Frit Danmarks rejsesekretær. Efter befrielsen vendte Knud Brix tilbage til Aarhus fra København, hvor han havde skjult sig for Gestapo. Sammen med en studiekammerat skrev han sin afsluttende opgave, baseret på en statistisk undersøgelse af det såkaldte Borup-kartotek over de danske nazister. Knud Brix fik en mere end 5 årtier lang karriere, først som direktør og senere bestyrelsesformand hos Palsgaard-virksomhederne, som under ham voksede sig til en stor international virksomhed. Knud Brix døde i 2015, 93 år gammel. Har du gode minder fra din tid på AU? Del dine billeder med os på Facebook eller Instagram.